Jeg er ikke sikker på, at jeg ville have været i live, hvis det ikke havde været fordi, at jeg havde adgang til den hormonbehandling, jeg har fået. Jeg synes, jeg til en vis grad ligner en anden person. Jeg er Emma. Jeg er transkønnet kvinde. Da jeg tog kontakt til egen læge, var udsigten til at kunne starte på hormoner omkring 2 år. Det kunne jeg ikke vente på, så derfor tog jeg kontakt til et internationalt center. Den klinik, jeg tog kontakt til, tilbyder adgang til hormonbehandling af transkønnede. Kan du godt føle, at man måske tænker, at det kan være farligt, at man ikke går igennem lige så mange undersøgelser, som man ville gøre i Danmark? Jeg har ikke været igennem noget ved CKI, som jeg ikke også har været igennem ved den klinik, jeg er i. Jeg har følt mig lige så tryg ved den klinik, jeg har taget kontakt til, som jeg føler mig ved CKI. Det kan være rigtig ubehageligt at være i en krop, der ikke ser ud, som man gerne vil have det. At man ligesom, når man kigger sig selv i spejlet, så kan man have følelsen af, at det ikke er en selv, man ser. Det kan føles rigtig ubehageligt at vide, at ens krop forandrer sig i den modsatte retning af, hvad man gerne vil have, og så ikke kunne gøre noget som helst ved det på nogen måde. Fordi at dem, der kan hjælpe, tager så lang tid om at gøre noget. Så det er også den hjælpeløshed, man kan føle med, at man ikke kan stoppe det. Man føler sig lidt magtesløs. Man skal bare vente indtil, at der er nogen, der beslutter, at man gerne må få adgang til hormoner. Jeg har været på hormoner igennem en international klinik i 10 måneder. Nu synes jeg, at det er sjældent, at jeg har det skidt over den krop, jeg har. Jeg har estrogel, som er en gel, man smager på huden. Og så har jeg Synerel som næsespray. Det kan også få som indsprøjtning, men jeg har som næsespray, som virker som hormonblokker. Jeg valgte kun at have én samtale med klinikken. Fra jeg bookede fra start til jeg fik hormonerne, gik der 2 til 3 måneder, hvilket er rimelig hurtigt i forhold til alle de steder, der er i Danmark. Jeg har lige rundet 1 år siden første samtale inde ved CKI, og har rundet 15 måneder fra jeg tog kontakt til egen læge. Er det ikke reelt nok, at der er en vis ventetid, så folk ikke bliver fejlmedicineret? Når man snakker om fejlmedicinering, eller hvad man vil kalde det, og transkønnede mennesker, så er fortrydelsesraterne rigtig lave. Jeg tænker, at en såkaldt udredningsproces eller en proces fra indledende samtale til, at man kan starte på hormoner på omkring et halvt års tid, det vil jeg synes var rimeligt. Jeg vil gerne være i CKI i Danmark og tilknyttet de danske afdelinger. Det, at jeg har været ved den der internationale klinik, det har fra start kun været planlagt, at det skulle være midlertidigt, indtil at jeg var langt nok fremme i CKI's forløb til, at jeg kunne starte igennem dem.